også selv har svaret på. Ja, goddag. Jeg hedder Lars Larsen. Jeg har et tilbud til. Nej, det gør jeg ikke. Jeg hedder Roland Møller, og jeg er foredragsholder på Art People, og så er jeg filmkonsulent på Nordisk Film. Så er jeg freelance for Krimi 5. Udover det, så har jeg siddet i Horsens statsfængsel. Og det har jeg lavet en film om. Og hvorfor har jeg så det? Det er fordi, at jeg kunne godt tænke mig at rejse det spørgsmål, hvorfor straffer vi? Hvorfor putter vi folk i fængsel? Vi lever i et retssamfund, og vi ser os selv som civiliserede mennesker, men er vi det? Fordi straffer vi, fordi at vi skal have det bedre med os selv? Straffer vi for at få hævn, eller putter vi folk i fængsel for at se, om vi kan gøre dem til nogle bedre mennesker? Det er et spørgsmål, man kan stille sig selv. Det er lidt svært at vide. De fleste mennesker har en mening om de danske fængsler, og de flestes mening om de danske fængsler er, at det er en feriekoloni. Det kan det også i visse tilfælde være. I åbne fængsler kan det godt være det, men i de lukkede fængsler er det langt fra en feriekoloni. Og ikke fordi jeg går ind for længere straf eller kortere straf, men jeg går ind for, at vi straffer rigtigt. Når vi alligevel har folk siddet inde i et godt stykke tid, så er det vel et eller andet sted noget at gøre med, at vi gerne vil have muset nogle bedre mennesker, så de kan blive en del af samfundet. Jeg har også den filosofi, at hvis man gerne vil løse problemet, bliver man nødt til at forstå det. Fordi så er det meget svært at løse, og i og med, at I der sidder her, højst sandsynligt aldrig nogensinde kommer i fængsel, så var det en af årsagen til, at jeg gik med til at lave den her film, fordi en ting er, at de her høje mure, de er bygget for, at fangerne ikke skal stikke af, selvfølgelig. Men de tjener også den, eller de har den effekt, at vi andre, vi ikke kan kigge derind. Vi kan ikke se, hvad der foregår derinde. Så vi har ikke rigtig en forståelse for, hvad der sker med folk, når de kommer i fængsel. Og derfor så sagde jeg ja til at lave den her film sammen med Tobias Lindholm og Michael Nord, som er instruktør og manuskriptforfatter på filmen. Fordi at jeg gerne vil give jer muligheden for at komme ind bag de her mure og se, hvad fanden der foregår derinde. Også i håb om, at I så vil forstå, hvorfor at man ikke bliver et bedre menneske, når man kommer i fængsel. Når man sidder i fængsel, så har man ikke tid til andet end at tænke på at overleve, fordi der er konstant pres, både psykisk og fysisk pres, der ligger på en, mens man sidder derinde. Jeg synes, det er vigtigt, fordi at der er så mange politikere, som har så travlt med at skal gå ud og spille dem, der passer på os, og nu skal vi have længere straffe, og folk skal længere tid i spil og sådan nogle ting. Og hvis vi så kigger os lidt omkring i verden, og for eksempel USA, som vi godt kan lide at sammenligne os selv med, så kan vi se, at derover der har de jo det, som må være sidste instans, hvis man skal blive ved med at skærpe en straf. Så den sidste instans må jo være, at vi indfører en dødsstraf. Og selvom de har dødsstraf i USA, så er der altså ikke mindre kriminalitet af den grund. Så vi gør et eller andet forkert. Og grunden til, at jeg gik med til at lave den film, jeg havde sådan set tre kriterier, inden vi gik i gang med at lave den. Det var, at jeg vil ikke være med til at glorificere miljøet, den som fængselsfilm normalt gør. Jeg vil rense den for alle fængselsklichéer, og jeg vil heller ikke lave nogen helteroller. Så vi har fået lavet sådan en meget rå og også brutal film, vi nogen synes, men så realistisk som overhovedet muligt. Selvfølgelig det værste er det værste, i håb om, at folk kan forstå, hvorfor at man ikke bliver et bedre menneske af at komme i fængsel. Og det er sådan set lidt et modspil til alle de politikere, som råber om at skærpe straffe hele tiden. Det er simpelthen, fordi de kan sætte sig ordentligt ind i tingene, og så tror de, at de kan komme med en formel på det hele, og så har de en vuptiløsning, som passer på alle mennesker, og sådan fungerer det desværre nu bare ikke nu til dags. Jeg er med i et advisory board, der hedder Det Lærende Fængsel, som går ud på at skille kriminalforsorgens opgave, som er, at de står for rehabilitering, og de står for sikkerhed. De er lidt inhabile, fordi sikkerheden vil altid komme før rehabiliteringen. Så vi arbejder på at få skilt det her af, og få nogle kræfter puttet ind i fængslerne, nogle flere skolelærer, i stedet for flere fængselsbetjent, og så simpelthen tvinge fangerne til at tage en uddannelse, mens de er der, så de har noget, man ikke kan tage frem igen, når de kommer ud, og så de har en mulighed for at komme tilbage og blive en del af samfundet, som der jo et eller andet sted må være det, som vi alle sammen er allermest interesseret i. Vi er jo ikke interesseret i at få de hårdeste fængsler i verden, og at folk sidder derinde og bliver mere kolde og kyniske, og bliver... Jeg plejer at sige, at man er ikke sat ind i fængsel, man er sat uden for samfundet, når man er i fængsel. Og det er faktisk turen tilbage i samfundet igen, som der er den hårde. Så jeg håber, at med vores film, vi har lavet her, der håber jeg for det første, at vi kunne skabe en debat, hvilket i og for sig egentlig er sket. Filmen den udkom sidste år, i april sidste år, og
jeg var inde i landstingssalen her for en lille måned siden og tale for folket derinde, og jeg har set flere politikere referere til vores film, så et eller andet sted har vi fået skabt en lille debat om, hvorfor straffer vi? Det synes jeg er et vigtigt spørgsmål, fordi der er et eller andet, vi ikke gør rigtigt, fordi det er ikke bedre mennesker, der kommer ud, og vi har flere og flere folk, der sidder i spillet for hver dag, der går, og der er ikke plads til dem, og det koster samfundet en masse penge. Og man skal ikke være matematiker for at regne ud, at hvis man kunne få bare en fange til at tage et job og betale skat, så de penge altså tjener hjemme mange gange. Så jeg håber, I alle sammen vil gå ned og lege min film, den her er, og kan stadigvæk lege til Blockbuster. Og så tak for jeres tid.